Velkommen til anden del af Notebook Super Duper Marathon Test Designer Bærbar. I dag bliver det HP Pavilion og Asus Lamborghini. Og til sidst så napper vi en opsummering af alle 5 computere, en konklusion og et par gode tips. HP Pavilion DV2115EA. Ja, de skulle finde på nogle kortere navne. Det korte og lange er, at den her maskines claim to fame, det er de her blanke låg, og det HP kalder imprint finish. Det består af sådan nogle små, fine linjer. Vi andre, vi kalder det silketryk, der er lakeret. Design er selvfølgelig altid en smagssag, men jeg synes, det fine ved den her computers design, det er, at der er valgt en stil, og så er det gennemført hamrende konsekvent ned til mindste detalje. Tak for det. Her på indersiden går det der shiny look igen. Heroppe webcam, og her sådan en sort stribe, og det er direkte sådan nogle touchpanel, og det er direkte genvejsknapper til forskellige mediefunktioner, altså play, pause, frem og tilbage, og så direkte til skrue op og ned. Og igen, det er en langt bedre løsning end de der kryptiske tastekombinationer. Placeringen af porte og de forskellige tilslutninger, den virker rimelig gennemtænkt. Men desværre så må du undvære en digital billedudgang, der kun er en almindelig analog her. Men det, der for alvor sælger den her maskine, det er følelsen af soliditet. Den føles sådan, der er slet ikke nogen knirkelyde eller mislyde, og keyboardet, det er hamrende lækkert. Den virker solid og velbygget, og det er der, den for alvor hiver penge hjem. Og hernede, boing, et lille trumfkort. Det er en fjernbetjening. Den kan man bruge dels til den indbyggede HP Quick Player, men også til Mediacenter. Den her computer kommer med Mediacenter softwaren installeret, og den her fjernbetjening, den kan styre alle funktioner. Rækkevidden, den er så lang, at du knap nok kan se skærmen. Så det er i orden. Det er en lille bonusting, men den er fed at have, og det er godt tænkt. Samlet set er det her et rigtig fornuftigt bud på en designerbærbar. Den er fuld af meget gennemtænkte detaljer. Byggekvaliteten virker ekstremt overbevisende. Hardwaren, altså de ting, der er inde i den, de er i den grad i orden, og til prisen, der fatter man det nærmest ikke. Men en ting, der for alvor sælger den her maskine, blæseren. Det er sådan, at bærbare computere, der er sindssygt meget forskel på, hvor meget de larmer. Selv når man presser den her maskine 100%, så siger den ikke særlig meget. Og det fede er, når man så ligesom tager presset af den og stopper det program, som står og tæver den, ja, så kører blæseren ned i omdrejninger med det samme. Direkte sammenhæng mellem belastning og blæser. Det lyder simpelt, konceptet er relativt enkelt, men der er forbavsende få, der kan finde ud af det. HP, de har mestret det. Det er fedt. Her står testens absolut dyreste bærbare. Et godt stykke over 20.000 skal man slippe. Men så får man da også en lædermusemåtte, en mus, Bluetooth og lædertaske med gule syninger. Alt sammen plastret til med Lamborghini logo. Udenpå højglans Lamborghini gul lakeret herinde. Der sidder webkamera, som også kan dreje lidt a la Acer's. Så er der den her skærm, den er 15 tommer, 1680 x 1050, og den ser rigtig godt ud. Og så er der jo det her læder. Designudtrykket, det tangerer det vulgære, men det er gennemført. Et sted, hvor Asus dog falder en lille bitte smule igennem, det er herovre på højre siden, hvor også højrehåndet sidder og arbejder. Det er jo her, jeg sætter min USB-dims i, det er her, jeg sætter min Firewire-dims i, og det er selvfølgelig også her, jeg sætter mine hovedtelefoner i. Og endelig, hvis jeg havde et expresskort, så var det også der, jeg fyrede det i. Hvad har vi her? Kæmpe meget spaghetti. Det er her, jeg sidder med min hånd, ting og sager, tingene bliver viklet ind i hinanden. Til gengæld, så har de forkælet os med HDMI-udgang. Ydelsen på den her maskine, den er helt i top. Af de maskiner, som jeg har testet med programmet PC Mark 05, der scorer den her suverænt højst over 5.000. Det er ret godt gået. Til gengæld, så larmer den næsten lige så meget som sit forbillede, bilen Lamborghini. Ikke helt, men næsten. Sagen er, at blæserstyringen på den her computer virker som om, at den er
tilfældig. Asus-manden har lovet mig, at det her det er sådan en fancy-pansy pre-production, og at der vil være strammet op på det i fremtiden. Lad os håbe det. Samlet set, voldhurtig og volddyr. Super lækkert med sådan nogle gule syninger og læderoverflade. Men man kan sige, at resten af det er plastik, ikke specielt fantastisk. Sådan er det. Og så er der lige en sidste ting. Den her, den har magnetlukning af skærmen. Men prøv at se det her. Den formår simpelthen ikke at holde skærmen ordentligt lukket til. Det er ikke i orden på et notebook, der koster over 20.000. Hvad skal du så vælge? Tja, bum. Personligt så har jeg forelsket mig en lille bitte smule i den her LG. Lækker og flad og gummiagtig og sådan meget... Man kan sige, at prisen er også derefter. Hvis man fokuserer på stille drift, så er det HP, der kommer suverænt ud på førstepladsen, tæt forfulgt af LG. De andre, de er ikke super stille. Hvis du skal have rå ydelse, så er det Asus VX2, du skal have fat i. Prisen er også derefter. Når solen går ned, og skillingerne skal tælles sammen, så er det altså HP, der giver mest designer bærbar for pengene. Den er nydelig, den er stille, og den har super gennemtænkte løsninger hele vejen rundt. Hvis du vil læse indgående anmeldelser af de her 5 notebooks, test og facts og målinger, og jeg skal give dig skære, så er det her nummer af gear. Det er på gaden den 22. marts. Og bare roligt, det er ikke fordi, vi er gået over til sådan en anden pocket gear. Det er simpelthen printeren. Jeg kunne ikke lige få den til at printe i stort. Anyways, sådan her ser forsiden ud. Hold øje med den. Til sidst en lille bemærkning. Det her er, efter min smag, nogle af de, man kan sige, nydeligste PC'er på markedet. Men generelt så er det altså nogle triste, grå plastikmadkasser, der er derude. Og selvom det her et eller andet sted er cremen, så er jeg ikke særlig imponeret. Den eneste måde, du får en flot, bærbar computer på, det var ordene. Ha' det godt.